det siger mig. We are ready. Ja, ready. Okay, gutter. Go whenever. Good luck, guys. Good luck. Puha, man har ikke lyst til at misse hoppet her, vel? Dips for ikke at skulle ned der. Det gælder bare om at løbe ned i vandet så tæt på kanten som muligt, sådan så du kommer hurtigt op igen. Ja, og ned. Jeg lader den lige køre lidt ud. Husk, du skal ned under vandet, fordi den bugger nogle gange. Du skal lige ned under sådan. Der er ikke noget, der er i, vel? Nej. Okay, jeg er lidt bagud her. Men I puller jo bare, som vi puller. Han passer da ikke på... Jamen, Det er så godt, bare pass den. Der passer på... Jeg har sat den til det. Jeg håber, I ser min swiftness pot. Bare pass den op i hjørnet der. Fuld smadret Pas på. på med at bruge Swiftness pot, hvis du har... Fordi det er samme cooldown som mana pot jo. Vi har masser af tid. Vi har masser af tid. Yes. Det er bare direkte ind så. Det er bare at pulle Puller det bare hele her, ikke? skildpadderne. Ja, du puller bare alle skildpadderne. Kører vi dem lige lidt ned, og så Vi tager har vi gået. granater. Også nogle granater her. Yes, Ja. jeg har lige cooldown klar lige om nu. Oha, vi skal have dræbt de her. Kommer. Og så bare ind i melee med alt hele lortet. Pull bossen. Pull bossen her. Pull. Jeg puller. Ja, bare køre. Men, var der andre, der startede lock? Jeg nåede ikke at starte lock, fordi vi stressede, mand. Jeg har ikke startet den. fordi mit- Nej, det er ikke rigtigt. Det er Jeg ikke har startet rigtigt. den nu. Jo, mand, men Jamen, så det, jeg det- får stresset det der, mand. I stedet for at vi Der lige er kommet 2 træer, minutter hold øje med vores orbs og sådan noget. Ja. Vi skal huske at køre Sanders Warrior. Løb ud. Vi skal huske at køre Sanders Warrior. Havde vi ikke? Jeg troede vi havde... Nej, vi har ikke Monkey den. Den er på 5 nu. Den skal altid være på. På Monkelot kører vi ikke med, fordi vi one healer den ikke, eller to sådan, du ved ikke. Sorry. Vi skal refresh den også. Nice, gutter. Kom så. Den får vi ned, den der. Det er vanvittigt, det der, gutter. Det var sgu samme tid som de andre. Det var præcis på shieldet. Nice. Vi har samme DPS som de der andre. Okay, vi fokuser de der små her. Myrmidon særligt. Ja. De der witches der. Bare big rage. Jeg prøver i hvert fald bare at have aggro på de der elites der. Ja, det er så fint. Husk breath. Ja, by the det er way. samme. Husk breath. Deroppe her. Myrmidons har vi Der er lige en, der tilbage løber frit der. Og så puller du bare bossen nu. Pull boss. Jeg puller boss. Og så skal vi have de der sea witches ned i hvert fald. Ja. Og så er det bombs, hele lortet, drengen, dynamite, hele lortet nu. Så skal der passes! Sig... God på mandeskunken. Sensor her. Jeg skal have battle bliss, har vi det? Har vi, ja. Kom. Finish det. Få ned. Det lå de bare stå her og tog det færdigt, ikke? Jo. Okay. Det der, det gør satan ned med mig også. Altså, vi har Ja, begge det to er op klart. på over 150 Res. healing per Hvem second. kan res? Ja, vi Hvem siger. kan res? Vi kan bare løbe på den, ikke? Vi skal have reset. Nej, Skal løb resse på den jo. enkeltbejder måske, det ved jeg ikke. Skal vi res enkeltbejder, hva'? Jeg er i gang. Så tager vi det bare stille og roligt herfra, og så bare, hvad det hedder, tager de andre politi, som de også har taget det. Ja. Så der er sgu ikke så meget der. Men vi har ikke tid på alligevel, vel? Nej, Ja, vi nakkede hende her, der brugte vi 4 minutter og 45 sekunder.
Vi kan tjekke tiden til sidst ud fra vores combat log, uanset hvad. Jeg satte en tid på, da det var, vi løb fra første bossen. Vi har ikke heals med lige nu, så... Ja, vi venter bare lige her. Det er fint nok. Ja, men nu er det bare et spørgsmål om, vi tager de andre pulser, som de tager det, du ved, for at teste af, ikke? Jo. Så det er alligevel ikke log eller noget, så det er fint nok. Det er fint nok. Hvad det hedder? Der var meget tank damage der, men det var sgu også, vi dør sgu også, fordi at, hvad det hedder... Er det ikke noget chain lightning eller hvad? Ja, men det kan sgu da godt være det, fordi vi... Ja, Jeg tror, Jeg tog 2,5k plus 1,3k Der skal fra ikke bagefter, dotsene, så vi fra stadig de der kan prøve at blackfather der. holde momentum her. De der rent der fra dem. er jo beat, derfor- eller? Det er jo derfor, de freezer dem, så de ikke gjorde det. Ja, true. For jeg havde 15. Jeg så også godt, at jeg havde 15 stacks. Det er jo unhealable, tror jeg, der på det, at that point. På det tidspunkt. Det skulle da bare have Divine Shielded. Ja, Eller hvad? true. Jeg tror måske godt, jeg ville kunne, det ville jeg vel kunne have resettet dem der. Kunne du? Det er jeg rigtig sikker på, det der. Ja, og så skal vi have novaet dem rundt og kørt, have kajtet lidt mere måske. Og så skal jeg Divine Shield. Har du en rig over til hurtigt fjerne Divine Protection? Ja, macro, ikke? Ikke weak hour. Nej, Du skal holde dig til højre side herovre. Bare cancel aura. Bare kør. Der er en bagved, der må komme med automatisk. Hov, vi skal have fabs her. Skal holde til helt ind i højre side. Helt ind i højre side. Vi fik den med lige nu. Ja, vi fik meget af det for tidligt. Jeg er færdig, jeg putter. Ja, jeg er også fabs. Og jeg har ikke nogen, jeg har ingen... Fuck. Jeg løber tilbage lige om et øjeblik. Jeg hælder dig, Chris. Bare så lige... Ja, der kommer det der. jeg putter videre. vi mangler bare, at der var noget trash. Jeg kommer over bagud her, fordi jeg vil lige... Så kører jeg dynamitter også. Og jeg Ja. er til højre. Også puttet til venstre. Vi skulle ikke have haft dem til venstre der. Og venstre midt, ja. Det skulle ikke have. Ja, vi fik lidt for meget med her. Så der. Det skal hurtigere ned det her, gutter. Jamen, de mana bønder. Det er lidt noget lort. Har vi slet ikke wild strikes lige nu, eller hvad? Nå, der kom den. Ja. Bare ved med at sige, at jeg ikke havde noget. Jeg har været ind og forminger med dem, så altså... Okay. For at få energy. Jeg tror, det var min gruppe, fordi jeg var længere frem og pulle. Det var. Det kan være, at vi Så skal prøve ignorerede at vi stoppe det her, og så lige få bøjet op en gang. Ja, og så prøve Så at prøver vi at pulle lidt på os en hele lortet Ja. på en gang. Ja, Vi enig. æder det hele der, fordi jeg er altså bagud på den her. Har de ikke Tree Mortal som Shaman? Jeg skal bare lige huske på, så de fjerner 4 hele tiden, bare så vi... Nej, jeg tror det er... Hvad hedder det? Er level 30, det første får det. Tremor. Okay. Så prøver vi sgu bare at køre det, ligesom de kørte i videoen, hvor vi stod de først og lavede lidt damage på dem, før de gik ind på den, eller? Nej, de løb direkte ind. Let's laver bare AoE damage på dem, mens... Jeg skal lige have alle mine boss på igen her. Efter. Jeg skal lige have flask, og ja, der går lige lidt, dreng. Jeg skal lige have alt på her. Ja. Lige sit, inden I gør det, fordi så kan vi lige få det. Måske charge på den første. Også Warriors. Ja. Ja, de kører så lige alle. Jeg kører en ny Shadowpot nu, ikke? Er vi enige? Ja, Shadowpot. Ja. Altså, det er vel først nu, vi egentlig får noget shadow damage, eller hvad, bortset fra dig. Du har selvfølgelig fået noget, men vi andre burde ikke have fået så meget. Nej, jeg har stadig min. Mana burn kan selvfølgelig godt spise en del af det. Jeg tror sgu... Hvor fanden er min shut up? Så tror jeg, vi er der, gutter. Alright. Er du klar? Du charger bare. Lad os køre. Øjeblik. Ja. 4. Kick. Det bliver sgu her, gutter. Den er midt. Er det nu, jeg skal Den er køre midt, ja. target dummy? Nej, vel? Det var før, jeg skulle have gjort det. Ja, det var det sidste, på sidste post, ja. Så snakker vi til intermission her, det er derfor, det Og det er nemt, det her nok også her. Hvor jeg er selv 4. Ja, det er da meget nemmere, end man puller dem ud og alt muligt lort. Jeg har lige fået nemmere at tage med på bossen, mand. Så for dodge her, Nagat, så... Pas på, at
dodge, husk at dodge. Alle er døde nu, ikke? Der er lige en, der løber udenfor dem, der kan vi ikke få fat i. Før den kommer ind igen. Nå, det kan jeg det spil det her. Det gik jo faktisk okay, synes jeg. Ja, helt vildt. Jeg har ikke Righteous Fury på. Det var sgu derfor, det var lidt besværligt. Vi skal have nogle Sanders på os. Ja. Ja, sorry, jeg slækker på Og jeg er den også her. i gang. Jeg har boss nu her. Jeg har sgu Perfekt. glemt Righteous Fury. Sanders ud af røven der. 3 scrolls, 2 en flaske og ikke nogen Righteous Fury. Hm? Oh, sorry. Nå, jeg sad på damage taken. Jeg tænkte bare, hvorfor laver vores top DPS 67? Ja, det er sgu ikke godt nok. Sanders. Ja. Nice, Senso, så regener du bare nu ind til Jet der. Og så healer ankle eller noget. Ja, jeg har Evocate. Ja, det passer sgu meget godt, og så drikker du bare ind i det næste rum ankle der. Ja, præcis. Jeg Man kan nok drikke mere her, jeg har fuld mana. Og så husk, Nå, man kan også lige nu at sidde der, ja. Kunne man lige have siddet og drukket, ja. Vi nakker Magma 2 som og Lightning 2 som. Nej, vi nakker ikke Lightning, vi nakker ikke Magma, der cutter vi bare bossen. Så løb ind for at drikke her, hvis jeg bruger for at drikke. Enkeltbejder for eksempel. Lad os putte. Og klar med nogle granater, når de er samlet nogle stykker her også. Ja. Fuck, det går stærkt det der, gut. Okay, en granat her. Ja, nemlig en heavy dynamite der, den føles godt. Nice. Interrupt der, så kører vi. Og så starter vi hernede, siger I? Så langt ned. Cirka? Kom helt ned på Ja, den, kom helt ned på indtil den, der ja. kommer... Og Indtil der så kommer... bare stille og roligt opad, når der begynder at komme at... Bare på Lightning. Hvor der? Kører vi ham herfra? Er den væk? Og bare deroppe af, ja. Lovligt. Men jeg bliver nødt til at køre i hastighed af kuglen, ikke? Ja, Hold den i røven på os, det Jeg er kan fint. gøre det langsommere end det her. Men også Sanders her igen. Ja. To. Fuck, det tænkte jeg overhovedet ikke på der, faktisk. Fuck, det er blevet hurtigt, mand. Det er nice. Ja, det er 2 lightning, vi har haft. Så fører vi ham bare helt til bunden nu, uanset hvad der kommer. Bare helt op med ham, ja. Okay. Nice. Fuck, jeg blev datet mig i den lortkamp. Og det er Sea Witches, vi prioriterer her, ikke? Er det ikke sådan? Det er dem, der Jo. laver det der pest. Jo. Der. Nu der lootet bossen. Det gør Senso, tror jeg. Og her vi Ja, fabbede også, ikke? Ja, det Ellers var så løber vi tilbage tilbage luder. til sidst. Ja. Det var der vi fabbede, ikke? Nej, det var ikke her. Det var Du tidligere. rammer lidt for meget ud af det ild der, ellers får du ikke noget healing der også. Ja, hvad for noget? Hvis du løber ud af det ild, jeg sat på jorden, så bliver du sgu ikke healet specielt meget. Okay, ild, okay. Ja, Du må det gerne er sige, godt. når du... Ja. Eller så hvis du kan lave en macro, hvor du laver target på symbol på den, ja, du laver living det skal jeg nok gøre. For det ser jeg sgu ikke, sorry. Så løber vi op til bossen her. Alle dem der? Altså, jeg er Ja. bare lige. Nå. Det får jeg. Okay. Jeg er ikke... Ja, bare drik nu. Du kan bare drikke, Senso kan Ja, godt ja, lide ja, det er fint nok, Senso han er med. Men jeg tror det er meningen, at vi bare løber hele vejen ind i bossrummet, du ved. Eller den der... Ellers, vi er nødt til at leve nu. Ja, vi Der er løber masser, bare der er derudad. på ladet. Folk er nødt til at løbe, ellers så dør de. Bare løb derud af. Okay. Og det hele vejen indenfor, ikke? Jo, hele vejen indenfor. Hele vejen indenfor. Jeg er bare fucked med at slå hernede bagved. Jeg har også en masse mobs for mig. Ja. Jeg er frozen lige nu. Jeg har nok... Jeg venter lige med at pulle indtil, at vi alle sammen Ja. kommer indenfor. God idé. Ja, Jeg Husk kommer på, du har ud Blessing of Kan jeg få en Freedom, freedom, Thomas. Danos? Freedom på Fjalmir? Jeg har jeg selv på. Og healing Jeg er potions, inde hvis nu. I bruger for det. Jeg er inde nu. Ja, Jeg er på cooldown. potion. Der. Jeg er konstant Så er vi slow. indenfor. Fandme godt healet til nu. Og så er det bare fucking dynamite, så helt lortet, gutter. Ikke dræb mig. Det er hårdt det her. Det er fucking hårdt.
Ja, sådan gutter. Lavet den her. Det er sgu lidt nok det her. Den Ej, her, ellers med den er lidt Dynamite led, også. ikke? Der er nede cooldown og dynamite, ja. Puller I bare hele rummet her. Okay. Kan vi godt Åh, det nu? vent, vi mangler Eller en, mest vi er død. mangler Mest er død. Vi kan ikke pulle bossen, by the way, men det er fint nok, jo. Det er jo bare øvelse, det her. Ja, helt sikkert. Det gik fint nok. Ja, og man kunne sagtens bare have løbet i en stor samlet klump. Hele vejen. Nå, Med det var noget, der regen holder på sammen. alle melee. Med regen på alle melee og så en living flame. Så tror jeg alle healer op. Altså, vi kan godt blive med at pulle, men skal vi ikke lige rest Anglebiter? Jo. Jo, Det vi lad os puller gøre det sidste. God idé, Emilia. God idé. Bare lige drop combat, så vi kan rest i hvert fald. Jeg kan også sige, at der ikke er noget mana. Hvad er så- tiden nu, eller Chris? 15:40. 15:40? Altså, Jeg er stadig i 20 combat, minutter, jeg er det stadig kan i vi... combat af en eller anden grund. Ja, det er fandme også, mand. Danmark, skal du ikke rest ham? Vi kom med den. Vi er combat. Chris, kan du combat. ikke rest ham, hvis der? I behøver sikkert også så Ah, meget. det kommer Det lidt bliver om. Det kommer lidt om. det bliver Ja, ja, lidt lokket, præcis. det her. I behøver Nå, lige fordi de meget, sidder der meget. udenfor. De sidder ude til venstre alle sammen. Ja, Kommer tilbage de nu. står bokker der. I ved. Hvor er de? Det var død, så det var væk. Var det den? Ja. Ja, der kommer flere. Har vi Ja. stadig? What the fuck? De løber sådan... Der er stadig 2 derude. Jeg har Men da ikke pas slået på, dem I alle ikke falder sammen ned. med. De løber rundt Ja. derovre bagved. Jeg tror, det er vigtigt, at nu er det selvfølgelig også svært, når vores eneste mate døde. Men hvis man ser nogen løbe der, så skal vi bare prøve at froste nogle af dem, inden de, og så få dem nakket, inden de stikker af Ja. derud. Ja. Jeg tænker, de tager... De der ads, der står nede bagved, det er dem, de tager med bossen, ikke? Ja. Hvis de står nu i et helt Jo. opdateret sted. Skal vi bare prøve at gøre det? Skal vi bare tage Ja, lad os resten med gøre det. bossen? Det tænker jeg. Og så Er kører, vi vi klar? bare, så kører vi bare, hvad det hedder, Illyria og Angler på den første oven i boss, ikke? Jo. Super. Jeg spiser lige hurtigt. Lad os lige gå ind for her bænken, drenge. Ind for bænken, så vi kan buff. Alleria og Angler som først. Der står bare noget andet på noten. Men, Ja, men det retter vi lige ved første jeg boss. Puller vi de det kommer, der? de kommer altså tæt på Ja. nu, Santo. Pas på. Ja, Chris, vil du kaste Mark of the Wild på de 2, der ikke har det, hvis det er, fordi jeg... Nej, der er du måske godt. Ikke noget? Ja, Det er bare det mig, har der jeg ikke viser. Skal vi gøre? Ja, lad os Yes. gøre Okay, I puller altså derind til... det. Der husker jeg Jeg Max Max Svensson på så den her af. måske. Ja, Skal sejt. bruge Dynamite. Og så den der, så er der den der derovre til højre der bare står. Den skal en range på, tror jeg. Nice. Det var nice, den der. Go interrupt. Sådan gutter, mand. Ej, vi laver nogle gode passes. Det bliver spændende at se, hvor gode de bliver. Der er på tale. Tal, kom. Hvor der er en, der har main control. Dræb den. Ja. Det er et Nej, problem, selvfølgelig. fuck, jeg prøvede at bobbe ham. Bobbede den mig selv. Hvem bruger jeg så ind på næste her? Bare det ikke er skunk og Danvers i samme i hvert fald. Det er lige meget, fordi vi putter, vi pusher bare her. Ja, vi skal bare pushes nu, for så dør han. 240 skunken. Kom så, tryk for helvede, mand. Nu har jeg plejet 5 Sanders i hvert fald. Fuck, I giver den meget DPS, gutter, mand. 3 på over 200. Vi skal lige huske de der Sanders. Fabs. Ja, cooldown. Wild pops. Fabs. Ej, sgu da, fuck, der var tryk på, mand. 231, hvad er din rekord på pass? Bare med, ved du det? Skunken. Hvis. Det kan jeg sgu ikke huske. Jeg, det over altså, 231? Sygt Okay, fokuseret selvfølgelig på er det det, damage men- meter, mand. Jeg fokuserer bare kun på... Jeg skal ikke lave andet. Jeg skal ikke lave noget på den Vi her har nogle balle. dynamit her. Dynamit. Dynamit. Kom ind her i melee med den. Sådan. Jeg er næsten død. Trykkede I på alt? Ja, Døde det så hurtigt, mand? What the fuck? Jamen, det er også... Nu har alle lige Til brugt højre. dynamit Hold til og- højre. Ja. Yes. Det er en her. Sådan, jeg ser bare Kinky og Fjalmar med 100% rage, mand. Så er I fucking klar, okay? Kom nu! Fedt, mand. Og vi kører bare lige på, ikke? Vi skal lige huske Warriors og få de der Sanders op, fordi det slækker vi fandme alle sammen på. Hvad det hedder. Og bare skynd jer lige at bruge et par første globals på det der. Fordi I er alle sammen... Puller Vejlager bossen der, og så tager vi adsene her. Skal jeg putte bossen også? Ja. Fuld bossen, ja. Bare helt herover med den. Og snower på ham. Husk Sanders. Det var lidt besværligt, nu fik Kolium en. Vi har 5 Sanders på det her. Dynamit. Ja. Jeg skulle på cooldown, var gældigt.
Sådan, Kinky, mand. Nefjalmer 260 fps. Fuck, Kan jeg det ikke ville få de være her en vild ads af mig? pass, Det kunne være mega lækkert. Tak. God smadret på. 270. Det er fordi, jeg er vant til at være i scuff raid med Kinky, mand. Det er det helt store, det her jo. Jeg laver sgu ikke så meget lige nu, men jeg prøver sgu også at sidde og se, hvad vi gør forkert. Ja, det er jo det. Det er jo fucking det handler om, mand. Prøv lige at se. Hvor galt I trykker, gutter. Han er allerede facet. Jeg har kun 3 stacks. Jeg har resettet. 3 stacks! Spar på rage lige nu, spar på rage. Jeg plejer at sidde med 7-8-9 stacks. Du får ikke noget ud af at slå. Sonders. Ja. Sonders, sådan Fjelmer. Nice, Fjelmer. Godt. Ja, very nice. Rage. Kom så, rage. Du skal bruge bump på single target også, når I kan. Den kommer op på cooldown nu. Kør. Han var på 40% efter face. Fandme pas på, men ikke jeg sonder lige her. Jeg var sgu bange for, at jeg ikke kunne holde threat uden epic-våben, men det kan sgu godt lade sig gøre sådan lige Jeg kommer lige til at tage den. med nød og næppe. Ja. Jeg må også Fjelmer. Det er lige sådan med nød og næppe. Hvad siger tiden? Lakris? 21-10. Drenge, vi rammer de 20 min, drenge, på vores run. Ja. Det eneste, vi skal ramme, det er 20 min, gutter. Det er sgu Godt nice. spillet, mand. Jeg tror sagtens, vi kan, hvis vi optimiser det, så tror jeg sagtens, vi kan lave det for 15 Bro, eller vores sådan noget.